Jamen, jeg hedder Maria, og jeg er mor til Rigmor, som går i 2. H. Jeg er Morten, og jeg er far til Ebba, der går i 0. H. Jeg hedder Sara og er mor til Kamma i 0. klasse og Sally i 3. klasse. Vi valgte den lille skole, fordi vi har en pige, der er ikke så vild og lidt stille, så der passede hun meget bedre ind end en stor skole. Hvis jeg skal nævne noget, som gør, at skolen ved Havet skiller sig ud, så er det, at alle lærerne er uddannet, og at når der er vikar, hvilket er meget sjældent, så er det faktisk også en, som børnene kender. Altså Rigmor har aldrig haft en vikar, som hun ikke vidste, hvem var. Og noget af det, som Rigmor er mega glad for og meget begejstret for, det er, at der er morgensang på skolen hver morgen. Fordelen ved en mindre skole som her, det er, at vi ser det som, at der er de her mindre rammer og tryggere rammer. Og det er nemmere at lave sådan samarbejde på tværs, så man kender alle, og de forskellige elever på de forskellige klassetrin har mulighed for at kende hinanden på en anden måde end de helt store skoler.